situationen er den, at jeg ved ikke, hvor jeg er. Jeg er vist på vej hen til en eller anden Paradisvej eller et eller andet i den stil. Jeg skal ud og fiske bækkeørred. Sådan skal det være. Der var en lille bæk hernede. Jeg tror måske det er den hernede. Jeg kender altså ikke det område. Overhovedet ikke. Måske er jeg på vej til Virkelund. Måske er jeg ikke. Ja, der er en bæk. Men så vidt jeg ved, så er det her stykke ulovligt at fiske på. Problemet er bare, at det vist er en offentlig vej, vi har deroppe. Så er reglerne vist lidt anderledes, hvis det er offentligt det her. Fordi så må man nemlig godt. Men lad os holde os til loven og gå hen til et lovligt sted at fiske. Det ser sådan fint nok ud. Lidt lav. Der er et rør. Det lægger sig hele åen. Nå, jeg går videre. Ja. Det er ikke så at være mig lige nu. Jeg fandt ud af, at det var en forkert væg, jeg havde fundet. Så ikke lang tid at finde ud af. Og jeg har stadig en halv kilometer igen. Jeg tror, jeg får 20 minutters fisketid max. Jeg skal være hjemme klokken 4, den er 2:30 lige nu. Der er en halv times sejlads. Så cirka 20 minutter med at få båden op. Så jeg har ikke så meget fisketid. Det er ikke sjovt at være mig lige nu. Jeg kunne have sejlet derhen. Men jeg regnede med, at det var nemmere bare at gå. Jeg havde været hen ved en anden lille bæk lige for et øjeblik siden. Og der var ikke store muligheder for at fiske. Ja, det er ikke sjovt. Prøv at se, om jeg ikke kan finde den, når folk fisker tid. Ja. Så er jeg tilbage igen med endnu et ja. Det skal jeg lige nu, det er, der sad en isfugl lige der. Nå, det ved jeg ikke, om I kunne se, men der sad i hvert fald en isfugl sådan 5 meter foran mig. Og isfugle, de plejer at være tegn på, at der er vand. Glad for at være i nærheden af åer. Nu har jeg fundet sådan en ormbas her. Det jeg vil gøre, det er, at jeg vil sætte den på krogen, så vil jeg begynde at fiske i åen dernede. Endelig fundet herhen. Det var ikke så slemt, som jeg havde regnet med. Jeg er bare god til at gå forkert. Ja. Så skal vi lige have sat fløjet. Det skal lidt lavt lige nu. Se her, det er jo lækkert det her. Altså når man selv fløjet rigtigt, så er det lækkert. Det gjorde jeg ikke, kan jeg lige hilse at sige fra en god ven. Den der overraskende lav, den her bæk høj, der har vi lige fisk der. Ej, jeg har mistet den. Det kunne godt have været en lille bækkeørred, det der. Ja. Skete det der? Nå. Jeg vil fiske lidt, så vil det måske vende tilbage, hvis jeg får en fisk. Ja. Det er ikke lang tid. Mangler flodpinden. Det skal jeg lige være lidt kreativ med. Jeg mangler altid flodpinden. En god pind der. Vi satser på, det der det holder. Lad os komme lidt den her bækkeørred fiskeri. Det er vist meget at flytte rundt. Jeg ved det ikke.
der er noget igen. Ja tak. Fish on. Øj, akrobat. Ja tak. Så blev det ikke en 0-tur alligevel. Ej, synd for en lille fyr, den sidder dybt. Så prøv at se, om jeg ikke kan få den ud her. Så prøver vi at se, om den ikke kan komme ud til live. Jeg kan lige holde den her, mens den kommer så. Ja da. Dygtig øret. Svømmer den væk. Den har det sådan nogenlunde igen. Yes, den skal nok lige have samlet sig lidt kræfter. Den klarer sig fint. Det blev ikke en 0-tur. Ja. Så er jeg på vej tilbage af. Jeg ved ikke, om jeg fik lavet en intro. Jeg ved ikke, om jeg fik lavet en outro. Tror jeg gjorde. Jeg er gået sådan cirka 20 minutter lige nu, og jeg går i hvert fald den rette vej, men jeg ved ikke, hvor langt jeg er. Om et øjeblik, så kommer vi til en lille bitte bæk, jeg ikke ved, hvad hedder. Som jeg gerne lige vil vise, fordi det var den, jeg startede med at vælge fisk i. Den skulle have en åndssvag bestand af øret. Jeg tror, det er søøret, der trækker op og gyder i den. Vi er så lige på området, og der er ikke rigtig så mange bække, det kan trække op i. Så ja, den viser jeg lige, når vi kommer forbi. Ja, når man er ude i naturen, så kan man lige så godt finde noget historie. Fandt vi et forsten søpindsvin på vejen. Synes jeg også lige skulle have med. Så har vi lige kortåen her. Jeg selv vurderer, jeg ved ikke, hvor godt man kan se det. Den er lige her 4 cm dyb max. Yes, jamen. Knæk og bræk til dem af jer, der skal ud og fisk. Hej hej.